Næste sang, her gælder jeg dem om, unge mennesker. Krit behandler katter. Alle de som ikke voksne, der bliver 50 år, 50 år sådan noget, de skal putte fingrene i ørene, for det er altså en meget sort of en istegade sang, men de andre, de går, når vi synger kat, siger kat, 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 så går de, ja. Okay.